Jeg vil her vise, hvordan man låner en bog til sig selv. Du går ned i bogkælderen og finder den bog, du gerne vil låne. Og så trykker du her på bøger og vælger bogsøgning. Og så finder du den bog, som du skal låne. Og jeg vil låne en bog, der hedder Temaer i kunsten. Og den finder jeg. Den var lige der. Den trykker jeg ind på. Og så er jeg interesseret i det, der står heroppe, nemlig opret direkte lærerlån. Og der finder jeg mig selv. Jeg var der. Og så trykker jeg på opret. Og så vælger jeg en dato, der er om rigtig lang tid, fordi den skal ikke levere tilbage et stykke tid. Og så trykker jeg på registrere udlån og luk. Og så har jeg lånt bogen. Den skulle gerne stå her. Boglån, Temaer i kunsten. Og den har jeg lånt, og jeg skal først aflevere den i 2020.